Et qui crie que c'est là. Jeg kan ikke lige, jeg har min mikrofon til telefonen til at sidde, så jeg kan ikke se, hvad I skriver. Og så har jeg været så heldig at få noget på halsen, så i dag så er der kun instrumental musik. Men til gengæld så er jeg rykket herud i bålhytten, og så er det unplugged. Så det må I, det må I tage til takke med i dag. Det håber jeg, I kan lide. Så, så nu vil jeg lige spille et nummer for alle dem, der har høns. Fordi at, de skal lige have en lille sang også. Sådan her, så kan jeg lige se, der er nogen, der skriver god bedring. Tak skal I have. Men I er velkommen til at komme og lytte til noget instrumental musik.
Jeg drejer lige hovedet her. Hej alle sammen. Ej, hvor dejligt, jeg kan se, der er 8, der kigger med. Og som I nok kan høre, så er der ingen, der synger i dag. Jeg tror, mine børn, de synes, det er rigtig festligt, fordi når jeg skal kommunikere med dem, så står jeg og klapper i hænderne og prøver at fløjte, for at de hører efter. Men jeg spiller nogle instrumentale numre her før frokost. Og jeg skal lige så sige, at det her bål bagved, det er rigtig varmt, så hvis jeg lige pludselig flytter mig, så er det derfor. Men det er godt nok lidt varmt på bålet. Det er fordi min lille mikrofon sidder herovre på siden. Og så sidder den faktisk der, hvor chatten den kommer. Så jeg skal lige sådan dreje hovedet og kigge, hvis jeg skal se, hvad I skriver til mig. Men jeg kan se, I er der, og det er dejligt. Så det er super. Nå, jeg skal lige prøve et nummer, jeg ikke har prøvet før. Det er de numre, som jeg spiller sammen med WHO, jeg øver en del af i dag. Og der spiller vi nummeret Belinda. Så nu har jeg været ved at prøve at lave min version af det. Thank you.
Sådan. Går det godt nok igennem med lyden ude hos jer? Jeg synes jo stadigvæk, det er fantastisk, at man kan have sådan en lille bitte mikrofon og sætte på sin telefon. Og så, er der bare mega god lyd igennem. Det er fantastisk. Jeg kan se, at du også lige kom med. Dejligt. Når nu jeg spiller sammen med WHO, så er det jo det, at vi har en rytmegruppe. Og det betyder også, at man som harmonika mest kun spiller højre hånd. Altså herover. Så når jeg sætter bas på her sammen med jer, så er det kun, hvad hedder det? Så er det noget, jeg selv har øvet mig på. Så det er sådan. Det er altid lidt spændende. Et skønt nummer. Ja, tak. Jeg kigger lige ind under mikrofonen, når jeg gør sådan. Nå, men vi skal prøve et nummer mere. Et, der hedder Giv mig dit hjerte, Maria, og så går den over i. Et nummer, der hedder Du gamle måne. Og det er også et rigtig flot nummer.
Men det er også et, for mig i hvert fald, i den lidt svære ende. Jeg har ingen stemme i dag, så jeg har kun instrumental musik.
Og min mikrofon, den sidder, så jeg ikke så godt kan se chatten, så der drejer jeg lige hovedet. Jeg kunne bare lige se, du har skrevet hej. Dejligt, du synes, det er hyggeligt. Vi snupper lige en lille polka, der hedder Hjertepiloten. Sammen. Jeg beklager. Der er ingen sang i dag, der er kun instrumental musik. Men sådan kan det jo gå. Thank you.
jeg vist ikke så god til. Jeg tror, jeg har lidt vodka, hvis det er. Det kan nok også gå. Det er i hvert fald godt som hostesaften, man skal sove. Så det. Nå, vi skal lige have Hambo på lågen. Søren, nu kom jeg til den sidste sang for i dag, i den her omgang. Så det er heller ikke et nummer, jeg plejer at spille. Men det er et nummer, der hedder, kan du have det rigtig godt. Så det vil jeg prøve at spille. Og så vil jeg sige tusind tak til jer, der kiggede med til lidt instrumental før frokost. Jeg håber, at jeg snart kan komme noget mere heroppe i bålhytten og lave det her unplugged. Fordi det kan jeg rigtig godt lide. Og det håber jeg også, I kan. Men tak til jer, der har været forbi at kigge med. Thank you.
tak for nu alle sammen. Tak fordi I så med. Indtil at stemmen den vil igen, så laver jeg bare noget instrumental musik til jer. Det skal også nok gå. Men vi ses. Jeg glæder mig til at se jer igen. Og tusind tak fordi I kom i dag. Hej hej.